Jonas. David, hvor er vi? Jeg ved det ikke. Kom her. Fuck! Den er låst. Der er ikke noget signal. Hvad gør vi? David, hvis du kører en joke på mig, det er fandme ikke sjovt. Det er ikke nogen fucking joke, jeg sværger. Hvordan er vi så kommet herind? Jeg ved det ikke. Jeg troede, du sagde, der ikke er signaler. Det var der heller ikke. Hvordan fuck kan det så være, en ringer? Jeg ved det ikke. David, du undrer dig nok over, hvor du og din ven er, og pistolen. Bare rolig, der er en forklaring til alt det. Hvem er du? Du har i lang tid skyldt os en masse penge, som du ikke har betalt tilbage. I dag får du betalt din gæld. Du har tydeligvis ikke penge, men heldigvis for dig, forhandler vi også med blod. David, Hvad fanden snakker han om? Som har hjulpet dig. Har han været offer for mange af dine fejl? Tror du, han kan klare en fejl mere? Din gæld er et liv. En går liv for rummet, og den anden forlader aldrig. I har 5 minutter. Hvad fuck sker der? Så jeg lige, jeg skal dø. Fuck nej. På hver anden måde. Bare rolig, ingen skal dø. Fuck! Jeg vil ikke dø. Du skal ikke dø. Fuck! David, hvad var der på telefonen? Det er lige meget. Hvem var det? Det var en gruppe, jeg skyldte en masse penge til. Ja, det regnede jeg jo ud. Hvad er jeg med det her at gøre? Det kan jeg ikke fortælle dig. Sig det! Jeg har lånt penge i dit navn. Du hvad? Det må du altså undskylde. Det er din skyld. Du har fået mig herned. Jonas, læg pistolen ned. Det er din skyld. Hvorfor skal jeg dø? Det kan da også blive dig. Jonas, for helvede, du er min bedste ven! Hvad hvis ingen af os dør? Jeg sagde, vi havde 5 minutter. Læg pistolen, det er jo helt galt det her! Jeg har mere at miste end dig. Dine forældre er døde. Hvad? De her folk, når nogen går imod dem, så dræber de deres forældre. Jeg har ikke gjort dem noget. Jeg har gjort det i dit navn. Du har ruineret mig. Det er din skyld. Jeg er ked af det. Undskyld. Jonas, vi har kun 1 minut tilbage. Nej. Der må være en anden vej. Kun en kan komme ud. Du er ikke dig selv. Fuck dig. Du dræbte mine forældre. Jeg er ked af det. Fuck.